Så har vi ham jo. Mr. Frederik himself. Hvad så der, dværg? Du skulle ikke være meget højere selv. Signen står derovre. Hvad er det? Nå, den er låst op og hele. Ja, ja. Luksus. Ligger det langt derfra? Det er et godt stik tid, men det er det. Du er i god form, så det går med. Jeg er i god form. Jeg bor i København, skal du tænke på. Det bliver fatlig så langsomt, de kan være, hva'? Hvis lige ned og køber nyttet eller sådan noget. Fisk, fisk. Det er vildt lækkert her. Det er sgu okay. Ja. Det er sådan rigtig afslappende på en god måde. Det kan jeg altså godt lide. Men her står vi også meget godt. Har du styr på det? Fanden havde jeg lagt det nøgle. Ja, jeg synes, det havde lagt den her. Så lad mig lige tage. Ja. Jeg tror, jeg tager den næste. Ellers har Frederik en ekstra en. Frederik. Bare blive pisse sur, sådan jeg har tabt. Sådan noget sker det. Jeg taber da tit mine nøgler. Men det sker ikke for Frederik, han er så perfekt. Han gør aldrig noget galt, han er jo. Hvad? Nej, kom ind. Kom ind. Hvad siger du egentlig til, hvis man er i bunkerne bagefter, at vi har sat dine ting? Jo, det lyder da meget sjovt. Du kan bare sætte dine sko der. Ja. Du har ikke prøvet vand i nogen ved? Nej, det har jeg ikke. Nej, det mente jeg nok, du sagde her den anden dag. Mm. Men så skal du glæde dig. Men de er mørke, eller hvad? Ja, de er mørke. Meget mørke. Nå, men skal jeg ikke vise dig rundt. Det her, det er så badeværelset. Du skider i vasken, og du tager dig i ovnen. Vi har en spa herude. Mm. Og herinde er der sauna. Ja, der laver I så mad, eller hvad? Ej, det er virkelig lækkert det her, det er det. Der kunne jeg fandme godt lægge lidt. Det er helt sikkert. Jamen, du skal nok få lov. Det lover jeg. Ja, det er jeg da glæder mig til. Her har vi så stuen. Mm. Vi har et minifjernsyn. Mm. Og derinde sover Oliver og Frederik så. Nej. Hvor sover vi henne? Vi sover herinde. Det er mit værelse. Ah, okay. Hvad satan er det, jeg ser, Victor? Du har ikke nogen nøgne damer på væggene? Nej. Det er du sgu da altid at have. Ja, men det passer vist ikke lige så godt. Du ved, Frederiks mor, hun udlejer det af til. Så går det sgu ikke, der hænger sådan et par ordentlige patter på væggen og lurer ned ansigtet på farmer, vel? Ja, okay. Hvad fanden gør du så, når du skal rive lidt i banditten? Ja, hvad gør jeg så? Ja. Ja, så har han nok et eller andet sted, skal du se. Hvis jeg kender dig ret, så er det da sikkert et ordentligt lager. Det er godt at lægge ned. Det er røvsygt at køre i tog, det ved du godt, ikke? Jo, med mig ikke om det. Nu går der heldigvis en hel uge, før vi skal hjem igen. Mm. Og I fik smidt det gamle gønne sted i går? Ja, ja, det kom fint afsted. De var i hvert fald rimelig godt humør. Jeg tror da også pokker. En uden unge, altså. Så slemme er vi sgu da heller ikke. Nej, der er alligevel hjemme nogle rigtig engle vand. Ja, det er det, det er. Men skulle vi ikke ud? Jo, lad os det. Super. Så er det da det, vi gør. Ud på eventyr. Jeg skal jo lade den her med. Kig lige. Ja. Appelsin. Var det ikke noget, man sagde, dengang man gik i børnehave, Kasper? Hvad? For helvede. Ja, whatever. Hov, jeg glemte sgu lige det vigtigste. Flashlight. Det var
bare sjovt, at de er sådan, de er, ikke? Altså sådan, du ved, under jorden. Altså, man ser dem jo ikke, før man er bare lige foran dem nærmest. Nå. Ja. Hvor mange tror du, der er sådan nogle? Der er sikkert mange, skal vi se. Hey. Hey. Hvis I vil se en fed bunker, ikke? Så skal I bare gå derover. Okay. Det prøver vi da så. God idé. Det siges faktisk, at det spørger i den. Spørger? Altså et spørgelse? Yep. Kan I have en fortsat god dag? Tak. Ja, også til dig. Et spøgelse? Skal vi? Ja, er du syg? Prøv lige at overveje, hvis vi får filmet sådan lidt. Du bliver vildt rige, mand. Arh. Hvor er de nu, ikke? Nej. TV-stationerne, de vil da gå helt... fint. Og vi bliver kendte, så. Ja. Vi kunne da være en ny Ghostbusters. Så mange er bare en, der laver en film om os. Ej, ja. Det skal der nok komme en dag. Sikkert. Lygter? Ja. Åh, jo. Det. Det er straks noget andet, det her. Det er også lidt spooky, han, ikke? Synes du det? Det synes du ikke? Lidt måske. Men sådan er det jo, at spøgelsesjagt. Det er bare med... Den er så stille og... så mørk. Hvad gør vi så her? Jeg er sikker på, at du kan finde tilbage herfra. Ja, altså så stor er den heller ikke. At vi ligefrem kan farve det. Nej, det ved jeg godt. Men... den er heller ikke helt lille. Hvem er vi i gang her? Hvor tror du det førhen? Det ved jeg ikke. Vi kan da prøve at finde af det. Det kunne faktisk være lidt fedt med en flammehus. Kunne det ikke? Ej, det mener du sgu da ikke. Jo da, hvorfor ikke? Det er der sådan nogle steder her i Snitkobo. Nej, det kan jeg sætte til. Hvor der er spøgelser, er der flammehus. Ja, det er jo vildt ulækre. Det er musen med penge. For helvede. Du må sgu stoppe det kusseri der. Det er sgu da ikke noget kusseri. Det er det, det. Kunne det da ej? Så ved jeg sgu ikke, hvad det er. Bare fordi jeg synes, de er ulækre, så hører jeg sgu da ikke bare en kusse. Det er i hvert fald tøse. Jeg er jo sikker på, at vi kan finde pænt mange, der har det på præcis samme måde, som jeg har. Kasper. Det er okay. Hvor er det her om?
Prøv lige at kigge herovre. Nej. Jeg vil kigge her. Mit svar, jeg gider ikke. Bare et, okay? Et billede. Så kom. Sådan. Og så slipper vi sammen. Jeg kommer. Nej, det sidste. Okay, det sidste. Ja, så er det også det sidste. Du klarer dig at være så glad for at tage billeder. Ja, da. Det skulle mig bedre af, hvis jeg nu er ordentlig. Pelle, nej, du ser så god. Der, smis her. Ja, det gør jeg faktisk. Okay. Tror du, vi har det forkert? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bare var vinden. Nej, det kan da ikke være vinden. Hvorfor ikke? Der kommer der tit sådan nogle pivlede og sådan noget. Jeg synes, var det spøgelset. Ej, hvad er det der? Det var da ikke spøgelset, så det ville lige den. Den der kom sidst hjem, hvad skal op i aften? Nej. Jo, kom nu. For helvede, Victor. Ja, okay. Så ser vi det. Du kan lige små prinsesse indfinde sig, hva'? Prinsesse? Vi er i hvert fald sygt fru ovenpå nu. Så er det godt, vi snart skæder. Lækker. Hvor Oliver henne? Han kommer lige med, han skulle lige ordne noget. Nå, okay. Ordne noget. Hvad, smutter ikke lige ind og henter noget, Victor? Det skal rigtig være gang ind i aften, ja. Ja, det regner med. Nu skal vi lige se om Olle får fat i de der damer. Vil du ikke have den her? Jo, tak. Hvad fik du plads på dem? Ja, selvfølgelig. Hej, drenge. Hej. Hej. Kommer du til? Ja, ja, selvfølgelig. De skulle bare lige stase ud, ja. Du kender piger. Men de sagde, der gik en times tid. Det går sgu sikkert nok to. Helt sikkert, man. Så er den pisse i aften. Det. Skal du med dig? Hvem er jer, drenge? Hvad hyggeligt er? Det har været okay. Ja. Lækkert, men stå på det. Og få en fantastisk aften. Skal du? Hallo. Er du der? Ja, jeg stod bare lige og... Hvad tænkte? Var det det? Ja.
Er det blevet meget værre mellem dig og Frederik, eller? Hvad mener du? Jeg kan sgu da se, den er helt gal nu. Vi snakker overhovedet ikke sammen. Nej. Det gør vi faktisk heller ikke. Det er bare... Ja, bare ved. Det er bare... Bare som om alt siden mor, hun er... Når hun er død, så... Så har han bare været ligeglad med, hvordan jeg har det. Hvad jeg har, hvad jeg vil, og han er bare... Han er ikke krab. Han er jo ikke... Han er ikke ligeglad, ved. Det tror jeg. Nej, han er jo din... Din bror. Halvbror. Ja. Undskyld. Det er rigtigt. Vi er klar! Ja! Skal du flippe? Ja, far. Nej, Victor, jeg gør det. Nej. Hvad er det stoppet i dag? Jeg gør det, okay? Så fik vi lukket munden på dem. Men lige med det andet der, ikke? Frederik er nok ikke... Jeg er ikke fuldstændig ligeglad med dig. Det er jo... Altså, mig og Oliver... Vi snakker jo heller ikke så fantastisk meget sammen altid, vel? Hallo? Hvad er det? Kasper? Jeg tror, vi skal op i din bunker igen. Hvad snakker du? Prøv at se der. Hvad fuck? Ja, vi var ikke alene. Jamen, det var... Der var ikke andre i rummet med os. Nej, det... Det var der jo ikke. Nej, men han var så alligevel, ikke? Det kan jo ikke... Vi tager dig op igen, Kasper. Nu. Så måske? Jo, gud tør jeg da. Haha, både lige. Vi vaske det her først, så. Ellers så flipper det fuldstændig derude. Hurtigt. Ja. Kom nu. Ja. Kom lige klar. Vi skal også lave noget. Har du din taske i den sted? Hej! Hej! Oliver og Frederik, er de indenfor? Nej, de sidder inde på terrassen på den anden side af huset. Okay, så vi går bare igennem, eller? Ja, bare igennem her, så finder jeg dem. Super, tak! Hej! Hej! Hvad? Ikke noget. Lige to sekunder. Ja. Tak. Victor. Jeg ved altså ikke rigtig, om jeg kan lide det her. Kom nu bare. Der sker jo ikke noget. Nej, det ved jeg godt, men... Hvad er du ved herinde? Det ved jeg ikke. Bare kig lidt. Bare kig lidt? Prøv, kan det ikke vente til i morgen? Stop med det der. Kom.
altså nødt til at fortælle det til de andre. Altså, det er så dumt. Det var et spøgelse, Victor. Et spøgelse. Ja. Men hvad? Kan du ikke se det? Frederik, han bliver stegtosset, hvis han finder ud af, at vi er oppe i de bunker. Victor, det vi så deroppe, ikke? Det var ikke... Det var ikke normalt, vel? Det vi skulle have nødsaget til at sige. Nej. Okay. Okay. Det tror jeg ikke alligevel. Det ved du også godt. Gør du ikke? Måske, men... Ikke noget men, okay? Vi skal bare gå ind, og så ser vi til det i morgen, ikke? Kan ikke se det? Jo. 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 Okay. Ja. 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 Så.
Så vågn nu op. Victor, kom nu. Hvad er der? Hvorfor sov du ikke? Prøv at se det her. Det er et billede. Der er en dreng der. Hvad er sådan en dreng? Ja, spøgelser. Hvor har du det fra? Det lå ud fra en døren. Fra en døren? Altså, det... Jeg vågnede, og så døren her, indtil den stod åben. Og så ville jeg jo lukke den. Og så jeg døren ud, til den også var åben. Og så lå det ned fra fliserne. Har du været rundt derude? Ja. Jeg prøvede at vække dig, men du sov jo. Ikke så meget normalt, ikke? Der var ikke andet at se derude, eller hvad? Nej. Nej, det var ikke. Ja, meget. Hvorfor? Altså, vi hører den her stemme, der græder inde i bunkeren. Ja. Og vi ser en dreng inde i bunkeren. Jeg tror, det er ham. Ham? Ja, ham, der har lagt billedet derude. Altså, ikke hvis han er en spøgelse. Hvorfor ikke? Fordi spøgelser nok er der, hvor de bliver udsat for en forbrydelse. Det er jo nok oppe i bunkeren, og ikke her, vel? Ja, okay. Men hvem kan det ellers være? Det har lagt billedet, det ved jeg sgu ikke. Og hvorfor skulle man lige et billede ude for dig, altså? Ja, det, jeg kan sgu ikke lide det. Nej, men du skal kigge på det i morgen. I morgen? Ja, jeg er sgu for træt til at tænke over det lige nu. Jeg kan sgu da ikke sove nu. Bare du ligger dernede, så er jeg egentlig også ligeglad. Jeg skal bare sove. Hvad er der med dig? Er du dårlig eller sådan noget? Nej. Det er da godt, hvad? Victor? Mm? Vi bliver så nødt til at fortælle det til de andre nu. Hvad? Ja, det der med bunker og billeder og det der. Frederik er bare pisse sur. Jeg ved det. Det kan godt være. Men vi kan ikke blive ved med at løbe rundt op og lege detektiver. Ikke alene. Det går ikke. Hvad hvis det går ind og bliver pisse farligt? Du vil gerne op igen. Igen? Hvis vi skal finde ud af, hvad det handler om, bliver vi nødt til at tage det op igen. Jo, det kan jeg godt se, men... Så tager vi det op igen. Og så tager vi Oliver og Frederik den her gang. Får du dem jo aldrig til. Nej. Det kan du. Det var jeg! Ja, Frederik kan lige nok til, hvad jeg siger. Hvis det er dig, der spørger, så kan det være noget andet. Okay. Ja, så gør vi det, og så finder vi ud af det, der handler om i aften, ikke? Det ved vi jo ikke, altså. Vi kan prøve. Det er da det samme. Ja, prøv. Come on.
Hvad så? Prøv lige at gå ind og hente det der billede af ham drengen. Dreng? Hvorfor? Gå nu bare ind og hente det der billede. Hvad satan? Ja, de passer sammen. Vil du med til ham manden der? Kender du ham? Nej, men så prøver jeg at se dem før et eller andet sted. Nå. Jeg er ikke sikker. Hvis du bare vil få den sidste del, det er som om der mangler et eller andet her. Det bliver nok ikke så nemt, vel? Nej, nej. Men... prøv at se armen der. Ja. Men jeg tror da han er ham der. Tror ikke det er hans far eller sådan noget? Ja, det ved jeg ikke. Måske. Nå. Kom. Hvad så? Nå, havde det sjovt i går? Hvad? Det var Kasper, der spørger mig, havde det sjovt i går? Det kunne du slet ikke høre om, Kasper. Og hvad ved du om det? Alt. Men hvad med jer to? Hvad har I haft gang i? Vi har bare været op i... oppe i klitterne og sådan. Og sådan. Er det nu der, I har været? Nej, I var også nede at bade. Nå, okay. Var det koldt? Ja, lidt. Okay. Men hvad laver I oppe i de klitter der? Der kan vel ikke være så forfærdeligt meget at kigge på? Ikke noget særligt. Ikke noget særligt? Et eller andet møg, der lave. Har I gemt en kælling eller noget deroppe? Nej. Hvor? Oppe i klitterne. Hvad snakker du om? Jeg spørger bare Kasper, om han er gennem en kælling deroppe. Hvor? Prøv efter i klitterne. I klitterne? Hvorfor skulle de det? Ja, det er fordi, de render rundt deroppe hele tiden. Ja, vi er ikke gennem nogen kælling deroppe, vel? Nej, nej. Så siger vi det, Kasper. Victor ved godt, I ikke må rende rundt deroppe. Ikke Victor? Victor? Så I har ikke været oppe i klitterne, vel? Jo, vi har, og så kan du kraftedeme ikke bestemme min mål, ej. Bare fordi det er din mor, der ejer det her sommerhus, skal du ikke bestemme det hele. Og i går blev nærmest smidt ud, bare fordi de skal lægge og klippe et par kællinger. Det kan kraftedeme ikke være rigtigt. Hvem satte den tro, du er mig? Du gør, som jeg siger, ikke en skid eller andet. Er det forstået? Hvad var du, idiot? Hvad sagde du, idiot? Du er så meget på dem, så meget. Nå, se, han tuder nu. Hvad? Fuck af med dig, din svans. Jeg gider ikke se på dig. Det er lukket, søn. Satans! Det var ikke det der, ikke? Det var ikke okay. Hvad? Ja, det du gjorde der. Det var ikke okay, det var... Okay, og hvad rager det mig? Prøv at høre, det kan godt... Prøv, han ved godt, at han ikke må være oppe i de klitter. Det kan være pissefarligt. Det ved du også godt. Det kan godt være, at du ikke vil have, at han skal rundt oppe i de klitter. Og det er fint. Men jeg gider ikke se på sådan, som du behandler ham. Du er nok stor i munden, hva'? Prøv at høre, stop med det der. Prøv at spare mig for det der pædagogpis. Jeg gider ikke høre på det. Kan du slet ikke forstå det, hva', Frederik? Spar mig for det der. Kan du slet ikke se det? Hey! Hvad er det? Ja, det var så det, som vi skulle fortælle jer.
Ja, det er en længere historie, hvor vi... Altså, vi var oppe i klitterne, ikke? Og der møder vi så den her fyr. Ja, vi møder den her fyr, som fortæller os, at vi... Hvordan er det en del af din plan, det der? En plan? Jeg ved sgu ikke, om der var nogen plan overhovedet. Ja. Men altså... Hvad end det var, så virkede det faktisk. Sagde de ja? Ja, det gjorde de. Ja, bare sådan uden videre. Det var lidt underligt, faktisk. Det var det, jeg sagde? Ja, det var det. Nå, fedt. Så skal vi bare lige have pakket nogle ekstra ting og sådan. Nogle ekstra ting? Ja, vi skal i hvert fald have et ræb med. Og så en kniv. Og sådan lidt. Hvad skal vi bruge det til? Man ved aldrig. Hvornår man får brug for en hjertestang, Tjerk. Ja, københavner er du i hvert fald ikke. Men er du okay? Ja, jeg er okay. Okay? Ja, jeg er sikker. Godt så. Vi laver lige noget mad, og så skrider bagefter. Lå det ikke færdig? Jo, det er fint. Er det her? Ja. Er det den, I så en dreng på billedet, eller hvad? Ja, der var så ikke nogen dreng, men et spøgel. Sorry. I tror også ikke? Nej, vi skal fanden købe et spøgelse, vel? Hvorfor så ikke? Ja, fordi... Fordi spøgelser ikke findes, ikke? Derfor. Har du måske set det? Nej, god fanden er dig. Hvis du ikke har set det, kan du ikke sige, at det ikke eksisterer, vel? Dreng, prøv at høre her. Der er en, der tager pis på, jeg kan ikke se det. Nej, vi ved, at vi har set, og du er ikke en dreng. Men det spøles, det er helt sikkert. Så må I tro, hvad jeg vil. Men I bliver sikkert klogere. Bare vent og se. Skål med det. Skal I med? Det bliver vi så nødt til, ikke? Men vi kan da selv. Hvor mange lygter har vi? To. To? Great. Så har vi alle sammen en stor chance for at se noget. Kom ind. Kom ind med det. Stop.
Hvad gør vi? Vi må finde vejen tilbage. Tror jeg kan huske. Tror. Sagde du ikke, at du ikke huske? Jo, jeg siger også, tror, okay? Jamen, så er det, det vi gør. Kom nu, for fanden! Når vi får det. Jeg kan stoppe! Jeg
Thank you.
ringe hen fra? Thank you.
Thank you.
Hallo? Er der nogen? Hallo? Hjælp! Oh, hold kæft, det hjælper ikke en skid til det her. Det var dig. Du slog mig ihjel. Du kan se, jeg har ikke slået nogen ihjel.
Men nu... Der er faktisk en grund til, at I er her. Det handler om hævn. Om at miste. Du har sikkert set billedet af den dreng Bertram, ikke? Han døde sidste år på den her tid i den her bunker. Hvad for et billede? Hvad for et billede? Vi går tilbage for at drikke videre. Lidt efter så ser Frederik den her dreng hen foran bunkeren her. Yeah.
Hvor er min øl henne, Frederik, der? Ja. Og hvad er min? Hvad er den her? Eller vores damer. En ny like, hvad hvor... fanden tror du selv, den klæk brækker sig på mig? Til lille lortunge! Han har stået til at bede dig, Simone! Han har sikkert også taget dig her! Sascha! Hvad fanden laver I? Hvad? Hvad laver I? Hvad fanden har I gang i? Skrid mig, altså! Du er jo syg! Er jeg syg i hovedet? Det er kræfter med den lille lortunge! Så står til bedre af dig, mand! Lige meget! Lige meget! Nu prøver man at gøre noget godt, og så får man fandme kun lort tilbage! Hvad er det, det her godt? Prøv, mand, du skrider bare med dig, din fucking luder, mand! De beskidte møgluder! Du står bare på den, du! Ej, jeg holder mig! Prøv, hvis nogen af jer åbner jeres fucking kæft, så skal jeg fandme! Er du sikkert bare på min kæreste nu? Så har jeg aldrig kan stoppe! Hvor er du jo syg! Prøv, skrid med! Skrid med, fucking mord, mand! Du er jo også syg! Og dig! Nej, skyld mig! Spreng sig smål! Hvad får du kræfter med det her, Oliver? Du er fandme lige så meget med det, til som jeg er. Kom nu, tag fat! Hvor er du? Kan du fandme lære det? Kom så her, din lille mål. Nu spiller du nok ikke så smart mere, hva? Hvad er din lille lort, mand? Skal fandme ikke tage bedre af vores damer? Kan jeg kræfte dig ud i min øjne? Ah, min lille abe, mand. Kom her, så skal jeg fandme til min bus. For satan. Hvad laver du? Hva? Jeg skal sgu da gå nøgen hjem til den lille idiot, mand. Kom for satan. Hallo?
Slap nu af. Han skal kraftedme væk til bedre af vores dame. Det gør jeg ikke. Kom for satan. Hvad din lille lort, mand? Skal du kraftedme gå nøgen hjem? Hvad? Du spiller ikke så smørt her. Så gik I. Så gik I, ja. Så var vi blot tilbage. Hvad? Død. Nej, nej. Han var ikke død. Jo, han var død. Jeg var så glemt lidt. Nej, nej. Det var ikke med vilje. Var det ikke? Nej, det ikke. Ja, hvis jeg sker ved det, så er det med så mange ting, der sker. Jamen... Jamen... Det er bare jeg. I fjerner noget for mig, eller du fjerner det. Ja, og i morgen kan jeg så sige til mig selv, at det bare er noget. Nej! Nej! Vi slår ikke igen! I var i hvert fald skyld i at have døde. Nej, nej, lad være! Det var ikke meningen, at du skulle slå mig ihjel. Det var ikke meningen, at du skulle slå mig ihjel. Lad være! Nej, nej, nej! Åh! Åh! Åh, lad mig ned! Åh! Ugh!
Oh.
Ha ha ha.